Hej, Tyr! Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Den her læsning er til Tyr, sol, måne og ascendant, og jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant video, fordi de resonerer altså nogle gange bedre til dig, end de soltegn gør. Det første, jeg kan se omkring dig her i marts måned, kære Tyr, det er, at du virkelig er i en kæmpe helingsproces. Der er sårede følelser, og det er ligesom om, at der i hvert fald her i slutningen af februar og starten af marts måned, er blevet kradset hul på et gammelt sår igen. Og du har brug for noget tid til at hele, og du har brug for tid til at få brikkerne til at falde på plads og finde den her røde tråd i tilværelsen igen. Det er altså også måneden, hvor du bliver mere fokuseret. Det bliver nemmere for dig at containe og rumme dig selv og den udvikling, som du gennemgår. Og du har brug for at slikke dine sårer lidt, og du har brug for at restituere og komme dig oven på de her gamle lidelser, som ligesom er kommet op igen. Har du været i en periode? Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg får lyst til at sige, at lider du af sklerose, og så har du måske lige været inde i en periode med et attack, eller får et attack her i marts måned. Så der bliver bare tid til at hele og restituere. Det er også måneden, hvor du virkelig får tingene over tungen. Altså, du bliver knaldskarp i din måde at kommunikere på og få sagt tydeligt, hvad er det egentlig, du har brug for. Både i forhold til arbejde, men også i forhold til dine relationer, som der er i dit liv. Hvad kan de gøre for at hjælpe dig i den proces, som du gennemgår lige nu her i marts måned? Du har fået stjernekortet. Og stjernekortet er jo en af mine favoritkort, fordi det kommer med et ønske. Og hvad du ønsker, det skal du få. Så gør dig klart, hvad er det, du gerne vil opnå her i marts måned. Fordi, selvom det bliver en måned, hvor der ligesom skal restitueres på tidligere lidelser, så er det altså også virkelig måneden, hvor du shiner. Det er virkelig måneden, hvor du når ud over scenekanten, og hvor folk kan se den styrke, som du besidder. Men det er også måneden, hvor du i den grad kan mærke, at jo mere du booster dig selv, jo mere modig bliver du. Og du får ligesom startet op i nogle nye projekter. Og jeg har også lyst til at sige, at der er nogle af jer, der simpelthen går på loppefund og finder gamle arvestykker frem. Om det så er på loppemarkedet, eller om det er en tur på Laurits.com, eller om det simpelthen er gamle arvestykker i familien, som bliver støvet af og sat ind i hjemmet, så er det i hvert fald også det, jeg ser. Der er rigtig meget energi omkring dig, og du gennemgår den her personlige udvikling. Du formår ligesom at, hvad kalder man det, sætte din frø og give den her plante liv. Så du, der hvor du ligesom har dit fokus, det bliver altså det, der kommer til at vokse, og det får virkelig ben at gå på her i marts måned. Jeg har lyst til at sige, at du skal lige være lidt opmærksom på,
bagtaleri eller negative energier. For jeg har sådan en følelse af, at der er nogen, der taler bag din ryg, eller nogen, der prøver at spænde ben for dig. Og det kan sagtens omhandle jalousi, fordi du shiner virkelig her i marts måned. Så vær lige lidt opmærksom på, at hvad der sker bag din ryg. Ikke for at skabe panik eller noget, men det får jeg virkelig tydeligt ind. Du står virkelig stærk, og du har ikke fået kortet styrken, men det kunne du lige så godt have fået, for jeg ser virkelig, at du er stærkere, end du har været længe, også selvom du er i den her helingsproces. Og det er nærmest som om, at hvis der er nogen, der er spydige over for dig, så er du bare spydig tilbage. Altså, det er slut med at være Mrs. eller Mr. Nice Guy. Altså, du får dem, der er gode ved dig, de bliver belønnet, og dem, der ikke er gode ved dig, de får eddermame også med dig at bestille, altså, og kan mærke og ikke spore et tvivl om, hvad din holdning eller mening er. Hvor førhen, der har du været mere pakket det lidt bedre ind, men det magter du simpelthen ikke lige nu. Og det er helt fint, det er ligesom som det skal være. Fordi det er altså en del af den proces, som du gennemgår her i marts måned. Når det så er sagt, så er det altså også måneden, hvor du går ind i dig selv og mærker efter. Hvad er det egentlig lige, der sker, når jeg reagerer på den her måde? Hvad er det lige, der sker inde i mig, når jeg bliver udsat for de her energier? Så der er virkelig fokus på dit selvbillede, din egenomsorg, og hele den her udvikling, som du gennemgår. Det er ikke så meget tanker, det er mere følelsen af at være i din krop. Og jeg ser altså også, nogle af jer vil ændre, altså, fordi vi ændrer energien omkring din krop, så måske du starter til noget træning, noget fitness eller noget kostomlægning eller et eller andet, men jeg ser i hvert fald i den grad, at der er fokus på helbred og sundhed. Det kan både være i forhold til sygdom og spise en anden kost for at undgå allergiske reaktioner, men jeg ser det også som rent fysisk i forhold til, hvis du er utilfreds med, at du vejer for meget eller for lidt, at det der er i fokus. Så har du fået kortet Door to Personal Healing and Happiness. Her. Og du kan næsten se, hvordan det skinner. Det er derfor, jeg ikke viser kortene. Og det handler altså om altså, at du står i den her døråbning på nuværende tidspunkt. Du står i dit liv og er på vippen til, at der skal ske noget nyt. Og nyt, det kan være, det er forskelligt for jer alle sammen, men det kan være nyt arbejde. Det kan være den her nye udvikling i forhold til, at hvis du begynder at spise mere antiinflammatorisk kost, at du simpelthen kommer til at få en bedre hud, for eksempel, at det kan være det skift, du står i. Men der er i den grad fokus på udviklingen, på kærligheden til dig selv her i marts måned. Og alt, hvad du sætter din kærlighed på, alt, hvad du sætter dit fokus på, det bliver kæmpestort her i marts måned, og du lykkes i den grad med at komme i mål. Happy Family er det næste kort. Og Happily Family er også det, vi kalder som 10 bærer i tarotkort. Så det handler i den grad om, at du har det. Du har det overordnet godt. Du har fokus.
fokus på, på kærlighed og overflod i dit, i dit liv. Og det her med, hvad er det, din familie giver dig i, i dit liv? Måske er du i gang med at stifte familie. Der er altså en større balance af dine følelser. Dine følelser er i større balance, end de har, eller bedre balance, end de har været i lang tid her i, i marts måned. Og de her meget store og tunge tanker, de er ligesom passé. Altså nu er det tid til handling, nu er det tid til action. Og selvom du er i en restitueringsperiode her i marts måned, så går tingene stærkt for dig. Fordi nu har du kræsset længe nok i det sår, nu er det på tide, at du skal videre. Det sidste kort, jeg har til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i marts måned. Og du har fået en akvamarin. Guddommelig livsformål. Stol på tegnene og din indre vejledning, som vil føre dig mod tilfredshed. Der. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, at det... du fik noget ud af din læsning. Smid mig ind i en kommentar, hvis du har lyst til det. Del eller like mit opslag. Det er du også mere end velkommen til. Jeg glæder mig til at se dig igen i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej hej!